Hej og velkommen til Kattens Camp. Vi kan det blive. Nej, hvor groovy. Så tænker I nok, hvad fanden laver de egentlig? Men det er da bare fællesang, for det kan vi nemlig i katten. Og selvfølgelig også i katten. Det er fandme godt. Det dufter heroppe. I Kattens Camp kan vi nemlig også både have te og kaffe på kanden, og så kan vi lave mega gode boller. Hov. I Camp Katten, der smider vi altså ikke bare med affaldet på den der måde. Må jeg være fri? Hey. Vi glæder os mega meget til Camp Katten, og vi er jo en kattedele.